Hej, jeg hedder Christian. Jeg sidder i SFU's landsledelse og har været med til at skrive det udkast til uddannelsespolitisk papir, vi skal behandle på landsmødet. Det vi gerne har ville gøre i skrivegruppen er at lave et udkast til, hvordan vi kan bryde den negative sociale arv, som betyder alt for meget i samfundet i dag. Det er nemlig sådan, at dine forældres uddannelse betyder rigtig meget for, hvilke muligheder du har for i uddannelsessystemet at få en god uddannelse og blive det, du gerne vil. Og det synes vi er noget lort. Vi synes ikke, det er i orden, at den ulighed ligesom reproducerer sig selv i det omfang, den gør i dag. Så det vil vi gerne lave om på. Derfor det er ligesom sådan hovedtemaet for det papir, vi har lavet. En af de ting, vi vil først og fremmest vil gøre, er, at vi vil gøre op med akademiseringen af uddannelsessystemet. Det er primært på ungdomsuddannelser i folkeskolen, hvor man har set nogle af de ting, der ligesom gør sig gældende på universiteter og senere uddannelsessystemet, ligesom snige sig ind, sådan noget som projektarbejde og problemformulering osv., og en høj grad af ansvar for egen læring. Det vil vi gerne gøre op med, fordi vi synes ikke, det er den enkelte elev, der selv skal strukturere sit uddannelsesforløb og tilegne sig kompetencer og have læreren som en eller anden form for coach. Vi synes derimod, at det skal være læreren, der lærer eleven, hvad der ligesom skal læres i henholdsvis dansk og matematik osv. Det er jo det, vi uddanner lærere for, og det er det, lærerne får deres løn for at gøre. Så derfor synes vi, at vi skal gøre op med ansvar for egen læring, pædagogikken og akademiseringen i uddannelsessystemet. En anden del er det også den måde, vi ligesom taler om de forskellige uddannelser på. Fordi lige nu der bliver det meget i talesat sådan, at man, når man går i folkeskolen, skal naturligt videre på gymnasiet, og fra gymnasiet skal man videre til universitetet. Det er i virkeligheden lidt fjollet, fordi vi kommer til at mangle rigtig, rigtig mange mennesker, som kan noget med deres hænder i fremtiden. Fremskrivningen viser, at vi kommer til at mangle op mod 100.000 faglærte arbejdere i fremtiden, og vi kommer også til at mangle akademikere, så dem skal vi selvfølgelig også uddanne. Men den her forestilling om, at vi alle sammen bare skal være akademikere og videnskabsmænd, der sidder og forsker hele dagen lang og sidder og tænker over ting, den er måske lidt overdrevet, så derfor vil vi gerne sørge for, at der også hele vejen gennem uddannelsessystemet er, at det gørs klart, at der er brug for både dem, der kan noget med hænderne, og dem, der kan noget med tankerne i fremtiden. Så derfor skal vi også gøre op med den ensretning, eller den uddannelsesmotorvej, som bliver italesat, hvor man ligesom skal gå direkte fra folkeskole til gymnasiet til universitet, fordi vi også får brug for alle mulige andre ting. I SFU vil vi ikke have, at vi som danskere bliver kunder i en eller anden velfærdsbutik, der hedder Danmark, eller klienter ved en skranke. Vi vil have, at vi er aktive deltagere i det samfund, som vi alle sammen skal være en del af. Det gælder også i uddannelsessystemet, så derfor vil vi også have, at forældrene engagerer sig i deres børns uddannelser, og på en eller anden måde bliver mere inddraget af dem. Det kan man gøre på mange måder. En af de måder, vi foreslår det i papiret, er, at man giver mere magt til de enkelte skolebestyrelser til at indrette undervisningen og indrette, hvad skal man sige, skolerne de steder, hvor de er, på den måde, de nu synes, de gerne vil. Det synes vi er at give magt tilbage til de mennesker, som bruger skolerne, og det vil vi rigtig gerne. Herudover vil vi rigtig gerne investere i uddannelse. Vi vil gerne sørge for, at der sidder færre elever i klasserne, og man får en højere SU. Så det er jo klart, at alle de ting, vi gerne vil for at bryde den sociale arv, skal ligesom følge nogle penge med. Så det er også en central del af papiret. Der er det billede, vi har villige, der er enige med os. Alle de her ting, vi skriver i papiret, kan du være med til at ændre på, hvis du er uenig, eller du kan gøre formuleringer skarpere, hvis du synes, de kunne blive federe. Så og det kan du gøre ved at skrive ændringsforslag. Det står der meget mere om på SFU-net, og ellers så må du meget gerne sende mig en mail på christian@sfu.dk, så vil jeg gerne hjælpe dig med at ændre de ting, du gerne vil. Og så håber jeg, at vi ses på landsmødet til en god debat af det uddannelsespolitiske papir.